hvor der så er to, der hopper ud, og det er så Peter og Niklas, der hopper ud. Slå Dan i hovedet. Rigtig hårdt. Mange gange, hvis det skal være. Kommer en sortsæk over hovedet på ham, og kommer ham i bagagerummet af bilen. Ja, og til sporten. Efter disse nyheder er Michael Laudrup kommet tilbage på landsholdet, så jeg håber, vi vinder i år. Og til nyhederne Thor. Tak, Mads. Vi har fået et eksklusivt interview med Birgit Fagerby fra Kravlund Efterskole om princippet må ikke stjæle. Nå, hvad synes du så om at stjæle? At stjæle? Ja. Det er noget frygteligt, jeg synes simpelthen, det kan man bare ikke. Det er dårlig moral at stjæle, det er virkelig dårlig moral, det synes jeg. Har du så set nogen, der gør det? Det tror jeg faktisk ikke. Jo, måske lige en enkelt gang nede i Brugsen, hvor der var en, der lige luskede noget i lommen. Ej. Hvad har du så tænkt over at gøre, hvis du nogensinde ser ud? Det kommer lidt ind på, hvad det er, tror jeg. Men jeg nok prøve at... Nå, hvorfor søren er min telefon her? Ej, det er altså ikke nogen god. Det har jeg det, Birgit. Okay. Det var det. Så er vi videre. Ja. Ja. Hvad sker der så, hvis du nogensinde selv kommer til at gøre det? Det vil ikke godt, Roger. Jeg vil simpelthen være så flov. Jeg tror simpelthen, det kunne ses på, hvis jeg stjal. Det vil jeg simpelthen. Det er min moral ikke. Nej, det kunne jeg simpelthen ikke gøre. Det kunne jeg bare ikke. Nej. Har du lagt noget mærke til, at der er nogen, der måske kunne sætte en tingdel rundt? Sådan her på skolen? Eller? Så nej, jeg synes ikke, jeg har set nogen, der har været noget omkring. Nej. Nej, det har jeg ikke. Nå. Det er bare mærkeligt, fordi jeg synes, der sker sådan rimelig mange ting her omkring her på skolen. Jeg synes, jeg går rundt og kigger alle steder, men jeg har ikke sådan bemærket noget med. Har du overvejet, at der måske kunne være nogle af børnene, der er blevet taget? Ja, jeg tror, det er svært at nogen. Jeg tror ikke, det er tyveri, faktisk. Jeg tror, det er nogen, der glemmer at aflevere. Det tror jeg faktisk, det er. Men jeg ved det ikke helt. Det er træls. Ja. Det er træls, det kan jeg godt se. Hvordan du vil mig?